Åh, vildt, mand. Prøv at klamme det. Det smager så ulækker. Pas på, tough guy. Hvad fuck laver du, mand? Nå, altså. Malte, fuck af! Du pisse for vogn. Vidste du, stykker? Det er vold mod kameramand. Hvad? Det er vold mod kameramand. Jeg har ikke lavet en skid vold. Det er mine patter for helvede. Bare hvad synes du om din rolle som Otis? Den synes jeg er rigtig god. Bortset fra, jeg har så fucking mange replikker. Altså det værste jeg gør, de der børn der, de fatter ikke ting. Og så min kone, hun er fucking fed derovre. Helt i stræm. Den er bollig fed, mand. Den sidder bare og glor ud i luften hele tiden. Og hvad synes du om det? Min rolle. Det er min kone. Oj! Jeg så knyttet med det her. Kælden! Jeg kan ikke se, hvor Maria var. Men så er jeg bare så. Har du set det med Simon? Nej, med... Simon har det der. Kom med, så ser du kig. Hvad er det fint nu? Så er vi ikke fordi han til at spille. Det var det, ser mig. Nå, Nina, du må hellere tage den telefon. Så kommer jeg sgu lidt. Vi må også både. Kælden! Nina må ikke lige spille leg. Godt. Manuskrifter op i 8. klasse. Du skal også sætte den sådan. Det er mit også. Hej Frederik! Hej Frederik! Ja, Nina, er du låst op? Malte, kan du lige råbe for mig? Jeg er ikke så god til at råbe. Så råb til Vagn og sige, at vi skal have vores manuskrift i 8. klasse. Vagn, er der låst op? Er du låst op? Det tror jeg ikke. Jeg griber den i hvert fald. Ej, mand! Malte! Ja. Synes du griber som en kælling? Han er en kælling. Hallo! Hey, jeg lader dig vide, det hele bliver dokumenteret. Hvad vil du sige? Ikke. Det gider slet ikke forklare dig. Du griber som en kælling. Skal vi lave en porno i aften? Ja. Okay. Fuck, man, jeg får altså bare åbnet godt.